Hver eneste dag strømmer ordre ind fra agenter og kunder fra hele verden til Mosh i Kolding. Og det kører helt gnidningsfrit med Trimits IT-løsning til fashionvirksomheder. Det, som jeg får allermest feedback på, det er egentlig det her med, at det er nemt, men også det her med, at vores agentportalspillere faktisk er sammen med vores B2B. Så når de er færdige med at sælge en kollektion ind, så skal de jo lave suppleringer, og det er lige så nemt. Det er en kæmpe fordel, og det gør også, at vi behøver ikke at ansætte ekstra folk til at servicere vores mange kunder. De kan faktisk gøre det selv. Derudover så får vi også mere rigtige ordre, fordi fejlmargen på de ordre, der bliver oprettet, er meget, meget lille. Mosh har været på en fantastisk vækstrejse siden den spæde start i 2010. Trimit er ryggraden på alt, lige fra nye kollektioner og ordrer til lagerstyring og regnskab. Alt spiller sammen, og det gør for eksempel, at kunderne nemt kan hente kollektioner med fotos og størrelser ind i deres webshops. Vi har nogle kunder, hvor mere end halvdelen af deres samlesalg det foregår i deres webshops. Nu har jeg selv arbejdet i butik, inden jeg startede her. Jeg ved, når man har en webshop og skal oprette et produkt, man skal have en masse information, og det er jo alt helt ned fra style-nummeret til farven, beskrivelse af produktet. Alt det kan de jo egentlig gå ind og hente. De kan se, hvor mange stykker de har købt ved at trække det ud i EAN-nummer. Det er super nemt for vores kunder at hente det ned også. Trimit har lanceret et modul kaldet Collage, så agentportalen og B2B-platformen er forvandlet fra et lidt kedeligt bestillingssystem til at blive lige så inspirerende som en moderne webshop. Nu er det muligt egentlig at lave en lidt mere kreativ, visuel, inspirerende forside og kategorisider, sådan at vi kan vise, hvordan tøjet sidder. Vi kan sætte videoer ind, alt det, som vi før næsten kun har kunne gøre. Udad til forbrugeren derude, det kan vi også gøre meget nemmere nu til vores forhandlere, som jo er vores vigtigste ambassadører. Trimit er hele vejen rundt, trimmet til at gøre en fashionvirksomhed effektiv. Det er for eksempel nemt at oprette kollektioner med kategorier, styles, størrelser, tekster, fotos osv. Men også sådan noget som fakturer fra leverandører bliver automatisk læst ind og automatisk sendt til godkendelse hos den rette person. Alt det her sker faktisk uden, at der er nogen fra Mosh, der er inde over, før at man skal godkende. Al håndtering af varer er digital, så Mosh kommer aldrig til at sælge den samme vare 2 gange. Når der kommer varer hjem, så kan vi se det lige med det samme. Så når der er kommet varer ind på vores lager, så kan kunden faktisk allerede der bestille varen. For Tony betyder det meget, at IT-systemet fra Trimit er skræddersyet. Man kan mærke, at de har arbejdet i den her branche i rigtig, rigtig mange år og har stor indsigt i, hvordan gør man i en fashionvirksomhed.